Astrid, Carla, Frida, KAJA. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det er den første video på vores nye YouTube-kanal. Ja. Og vi har faktisk en meget speciel gæst med i dag, nemlig vores nye medlem, Bob Ole. Så hvad skal vi sige? Ja, jeg tænker bare, vi går ind. Vi skal opsætte alt muligt sådan, eller det der, hvor hvis man siger noget dumt. Ja. Okay, det er inde i Nielsens. Vi skal i hvert fald style hinanden i dag, og vi starter med vi starter med at Frida er meget hype over sin nye drikkedåse. yeah. Som jeg starter med. Ja. Og nu har vi den ellers. Ej, helt. Du beskytter. Ole, for helvede. Nå, Bob Ole. Bob Ole keder det. Der er ikke noget tøj, jeg kan passe. Okay, vi starter med at style Bob Ole. Ja. Den her, den er også meget fin. Se, den her passer perfekt. Den her passer perfekt. Trold og løve, tror jeg. Vi passer perfekt. Og med den her på. Ej, ja. Vi mangler bare nogle bukser. Prøv til at være meget sådan beep. Ja. Og du skal huske at sætte en masse sådan beep størrelse 40. Så vi tager en størrelse 40 i sko. Ja, og nu... Ja. Vi er klar til at putte tøj på Bob Ole. Put det på. Det skal vi have en bedre. Han kunne ikke lige passe skoene. Hallo, de var for små, og det var den største, det var den største størrelse. Men han har det fint nok med det. Ja. Jeg har en mega god idé. Jeg vil virkelig gerne se Frida. Hvor er den? Ja, den her går. Men Pia, vi skulle style noget. Vi skulle vise den der... Nej, vi skal jo matche, siger hun. Men det er sjovt. Jamen, den har jeg prøvet. Den ser ikke engang særlig godt ud. På mig. Okay, jeg synes, den her er sygt cute også. Og der er en kjole her. Med det. Ja, den har jeg set. Okay, Pia. Okay, vi pranker hende med, at det er den der. Ja. Vi pranker hende med, at det er den der. Fordi den er virkelig grim. Okay, så vi har tøj til dig nu, Frida. Yes. Og du skal altid have det på lige meget hvad. Okay, vi har fundet den her. Den her trøje, og så alt muligt. Ja. Vi glæder os til at se det i det. Okay, Bob Ole har lige sagt, at hun gerne vil... Hun vil gerne have røre ved den der pind. Nej, Bob Ole. Hun vil gerne røre pinden. Ja, watch. Okay. Så når jeg skal. Ja, så må du gøre nu. Frida lidt. Er det godt? Ja. Så ja, vi fik ikke lige lavet videoen helt færdig. Vi fik faktisk heller ikke helt stylet Frida helt. Og ja, vi havde også lige Bob Ole med. Men altså, ja. Men ja, det var vores første YouTube-video. Så jeg håber godt, I kunne lide den. Ja, det er ikke lige fordi, at vi er pro. Nej, men altså sådan, ja. Og sådan der dem, der var inde i butikken. Hun fik også lidt spat af os, fordi at, ja, det var lidt. Ja, bare lige. Ja.